Hej alle sammen, og velkommen til... Hey, og velkommen til. Vi er ankommet til TDC Play Live, og derfor skal vi feste, og vi skal høre en godt musik, og vi skal simpelthen bare have det sjovt og interviewe en masse mennesker. Jeg har lige været på toilet, og det skal man altid huske at gøre, for man ved aldrig sådan, hvor lang køen den er til toilettet. Nu var vi her lige 5 minutter før, og der var godt nok kø. Så er det blevet tid til, at vi skal ind og hente vores, eller en af bip vores billetter ind. Der er altid kø til sådan noget her, det skal der være. Oh, nu er det vores tur. Så, to styks. Tak for det. Sådan. Tak lige måde. Så skal vi ind. Så er vi on the run. Vi skal ind og opleve nogle ting nu. Og det kan kun blive spændende. Jeg er nemlig ikke så tit i Aarhus. Jeg tror, det er dernede scenen er, Oscar. Lad os lige gå ned og kigge. Ej, det er smart. Prøv at se. Op på de her skærme, så er der nogen, der sådan har tweetet et eller andet. Konnichiwa. Konnichiwa. Er du glad? Selvfølgelig er jeg glad, når jeg ser på dig. Er det tak, skal du have. Hvor kommer I fra? Fuck, noget sygt skæg. Hvor kommer I fra? Holsted. Holsted? Holsted. Hvor er du fra? Skanderborg. Kan du komme til Skanderborg og blive der? Ja, smuk fest, du ved. Ja da. Han havde noget flot skæg. Det synes jeg. Gid, jeg kunne få sådan lidt. Det kan jeg ikke. Det er simpelthen de eneste to, der spiller lige nu. Og det er dem, jeg har glædet mig allermest til at høre. Jeg har ikke lyst til at dø. Jeg har ikke lyst til at dø. Hold kæft, hvor er det fedt her. Det er virkelig god stemning, og folk de er bare glade og lytter til musikken, som der skal. Det er virkelig dejligt. Og nu skal vi huske at synge med, fordi han sagde lige, hvis vi ikke sang med, så har vi lyst til at dø. Er du klar? Jeg er klar. Lyst til at dø. Er du klar? 3, 2, 1. Okay, så slutter sangen. Far her skal nok give dig sko på. Wow! Der er mange mennesker. Altså, det går fuldstændig amok lige nu. Altså, folk, der er virkelig mange. Det var først, at begynde at lyse på folkene, man kunne se, hvor mange de overhovedet var. Helt sindssygt. Jeg er med gang i den, vil jeg sige. Konnichiwa! Konnichiwa. Kapak Nords trommeslager kom lige til at ødelægge lilletrummen. Det er ikke så smart, når man skal spille koncert, i hvert fald. Er det tæmme glad? Nej, det er YouTube. Er det? YouTube? YouTube, det kan man også. Det er tæmme glad. Jeg er lige ude og få noget frisk luft igen, for der er altså virkelig mange mennesker derinde. Og jeg skulle faktisk på toilet, men så kom jeg til at stå ind på de her piger her, og de har simpelthen ventet 4 timer på Christoffer ude i kulden. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Hvordan kan det være, at I har gjort det? Vi vil rigtig gerne have et autograf, og vi vil gerne sige hej og få en krammer og sådan noget. Altså, vi nåede at få en krammer, men han bagefter gerne en autograf. Ja. Og vi fik en dag en gratis billet ud af det, fordi at... De synes, det var synd for os, vi sad derude, så vi selv måske lavede sådan en gratis billet. Yeah. Ja, det er fandme også god stil. Hvad kan I allerbedst lide ved Christoffer, hvis vi tager det på den måde? Han er bare sådan en plads i personlighed, og så har han bare sådan en super godt, og så... Ja. Mega lækker, ikke? Ja. For okay, hvis nu vi skulle vælge mellem mig og Christoffer, hvem vælger vi så? Christoffer, undskyld. Hvad synes I om det indtil videre? Det er sjovt. Ja, helt klart. Det har været mega fedt. Det er fantastisk. Skide sjovt. Kan I finde på at komme til næste år, måske? Helt sikkert. Ja. Så nu man kender en rigtig god ven, som rapper mega godt. Må han så komme op på scenen lige hurtigt? Jeg ved det ikke. Hvordan har I det indtil videre? Har I det haft det godt? Rigtig godt. Rigtig godt. Yeah. Rigtig godt. Hvem har været de bedste? Jeg synes, Car Park North, de var rigtig gode. De fik gang i festen i hvert fald. Ja. Men jeg synes også, Liga har gjort det rigtig godt. Synes ikke også det? Det har de også. Det har de helt sikkert. De er så søde. Det vildeste ved Liga, det er altså trommeslæren. Jeg synes, hun er for sindssygt. Jeg har sagt det så mange. Hun er virkelig... Nej, hun er bare sådan... Hun er virkelig...
Hun er virkelig på det dumme. Så er vi simpelthen færdige, og Burn G er ved at spille sit allersidste nummer. Det havde været en sindssyg aften. Det er det for i aften. Folk er ved at smutte hjem af, og vi skal også til at videre. Men det har været en voldsom fed dag. Der har været masser af stemning, masser af mennesker. Der er faktisk mennesker lige rundt omkring mig lige nu. Kan du filme dem? Men ellers så ses vi jo til efteråret, hvor TDC Play Live bliver holdt i København. High fives!